43 minutter på hver år. Det koster 48. Så det er ikke sådan. Nej, det er ikke sådan så. Og hvis alt bare er... Alt er bare, det er så. Der er bare isoleret ridhus. Altså, Seriøst. Der er samme temperatur hele året. Jeg har noget t-shirt den i vinteren. nej, altså det hele er bare om det. Ej, nu skal vi finde. Jamen, alle finesser, som hun siger, hun har stået mange forskellige steder, hende der har stedet. Hun siger alt det, som hun savnet for alle de forskellige steder. Har hun måske og samlet op, ikke? Ej, hvor godt. Ej, hvor fedt. Hun er jo ikke en ret dygtig Louise. Så har hun fået en berider, som så ligesom bor på stedet, og ligesom er på stedet, som hedder Camilla Lunderskov. Nej, det skal ikke så meget. Camilla Lunderskov, det er fordi, der har nogen lagt billeder ud af stedet. Det er lige før, man så kan spille det helt i stedet. Jamen, det er fire spadet til os, fordi der er så meget vind. Det er bare lige et badeværelse, ikke? Er det badeværelse? Ja, det er jo det ene stand, altså badeværelset som der er så stand. Det er bare nærmest ikke engang gå og tage det. Det er rullestuen. Og så, er det bare så herfra, hvor du sidder her, der kigger du så ind i Rødehuset, ikke? Og hvis du kigger ud, så kigger du ud på noget, der ikke er lavet endnu, men det tror jeg, der skal være udendørs udbane, det er der ikke endnu, og så er der føjet derhen, ikke? Den er så fedt. Det er så lækkert. Det er så standen. Der er ned her, og så er der så en længe den anden vej. Og fliserne, altså, det er mega fint, med alle fliser, som er lagt inde i boksen, det er en god ja, de der lover, der er der, ikke? I boksen, det er indbygget skabe, så har vi hver boks. Det er så vi i foderrummet. Det er det indbygget skab, som er til hver hest. Ja. Sådan der, ikke? Og så det er sadelrummet. Du ser, så kan du lige... Så det der køkkenskabsting, så er det sådan en skuffe, hvor så alle plejer. Og det tager du bare. Så hænger det der, det hele så fint, ikke? Og så hænger alle transerne. Er det ikke flot? Og prøv at se engang, det er ikke engang bare sådan en almindelig muret væg, det er sådan en rigtig sådan fine flise.